Hej og velkommen til, hvordan svejser man? Hvad skal man have styr på, når man skal svejse? Først og fremmest så skal vi have udluftning. Det har vi her. Den tænder automatisk, når der kommer nogle... Husk for helvede med udsugning. Der er svejseapparatet her. Det er CO2 svejseapparat. Det vil sige, at det er CO2, man svejser på med. Først og fremmest så har vi luften her. Udsugningen. Så har vi en hjelm, man skal have på, så man ikke får ondt i øjnene. Udover det, så skal man have nogle vanter på, handsker på, som kan modstå varmen, fordi det bliver enormt varmt, når man svejser. Vi har en stel hernede. Den skal jeg sidde på her. Så kan jeg svejse ved pladerne bare ligger på. Det er rigtig smart. Lad os komme i gang. Vi tænder hernede. Nu er det tændt. Så kan vi have maske på. Så kommer du lige herind. Og så tager vi lige sikkerhedsgardinet for. Der er også et her, som vi kan tage på. Så er de sammen. Kan du bestemme dig?
Og vi kan høre, at udluftningen er i gang. Og her har vi så det færdige resultat af vores lille skitse. Det er en avisholder. Så viser jeg ned her. Bum. Om der er varmt herinde. Tak for denne gang. Vi vil takke af, at vi ses på YouTube.